Vi skal gå derned, ikke? Jeg gør det. Skal vi gøre det? Ja. Run in business. Hej hej. Så lige nu i gang, så er vi på vej på Halle, hvor vi skal hende og Funktion. Jeg vil bare lige... Der er ikke noget vigtigt på den. Vi skal bare stå og pakke ud, sådan set. jeg finder lige sted, vi kan opbevare det her. What the fuck er jeg i gang med at pakke ud lige nu? Hvor er det der? Så Mike. Og brænde. Og må se det. Holy fuck, det er godt, bror, mand. Vi kan aldrig stille fucking på med det her. Se. Det er fucking det, hva'? Vi kan. Smukt. Harry, jeg tror Mike er på forstanden. Hvad er der sket? Jeg hentede træ, og han begyndte bare at slås og jagte mig. Underligt. Ikke det, du skal sige. Nej! Det synes jeg tror bare, han tager pis på dig. Ja, okay, for. Og så kommer jeg med min smøger, og så tænder du. Nå, drenge, er I klar til at gå i Det gider jeg, men ikke andet. Ja, jeg er i hvert fald. Ja. Hold nu på mig. Hold nu. Altså, det kan du godt gøre bedre ud. What the fuck? Seriøst, Mads. Det er reachable. Det er sådan noget små valgverden. Kom nu, Jonas.
Du var ikke få kontakt med hinanden. Det kunne være sjovt. Eller måske bange. Jeg er ikke bange. Okay, det kan man. Bare totalt spillet tid, man. Kan vi ikke se en film eller noget i stedet? Jeg er simpelthen døs. Er det okay? Hvis der sker noget, så løber jeg for mange vej ud der. Ja, okay. Ja, okay. Hvor gammel er du? Fuck, det er sjovt. Jeg prøver sådan lidt. Det er derfor, du vil tage hurtigt. Prøv lige til optagelsen. Hvor gammel er du? Hvad dig? Hvad? Nej. Jeg troede, du drillede igen. Okay. Det var altså ikke mig. Den her gang. Så det var dig før? Måske. Skulle jeg sige? Det der var ikke mere, der skulle siges der. God kaffe. Humor. Undskyld. Hvad vil du? Hvorhen? Hvor meget vil du have? Okay, 5 minutter, okay? Okay. Vi er snart med at brænde ud. Ja, kom med. Vi så får den lidt mere. Jamen, den rører stadig, okay, fordi der er snart ikke tilbage. Vi kører. Привет. Hej. Har du varen? Ja. 17 gram kokain. Ja, tak. Er det den rigtige vare? Ja, ja. Det bedste på markedet. Okay. Hvor er mine penge? Den får du senere. Jeg skal lige finde den. Kom med mig. Hvor er mine penge? Vi skulle gerne være her i. Det er lige sidst. Stemmer. Er det i orden? Ja. Hvad er det for noget lort? Hvad? Kom lige i Hvad er tasken. problemet? Prøv lige tage Er det den. for stærkt til dig, eller hvad? Prøv lige tage den nu. Hvad er problemet? Det er jo ikke den rigtige vare. Det er det, du har betalt for. Det er ikke den rigtige vare. Sukker. Okay, mand. For helvede. Kom så den her vej, for helvede, mand.
For helvede. Ned! Hvad så? Round 1.